sammen, og velkommen til den her video. I dagens video starter jeg sådan her, fordi jeg vil faktisk ikke komme indenfor i dagens video, fordi vi faktisk skal give en sådan en kort så ude video. Jeg bor nok med min kanin Maria, fordi hun er kommet indenfor, men det er ikke faktisk ikke så tit, hun har været udenfor oppe i snor, så det kan vi gøre i dag ude på terrassen. Så jeg skal bare komme i gang med det og komme udenfor. Så er vi ude med Maria, og som I kan se, hun er indenfor i et indbo nu. Og min sæle er her. Og jeg vil kigge hende på. Så har hun fået sæn på. Og nu skal vi bare en uge udenfor, hvis jeg kan tage hende med en hånd. Så ved jeg ikke, om jeg kan. Så. Maria. Så må du hjælpe lige, hvor du vil. Hjælp. Lige hvor du vil. Du må også hjælpe ned i karakter, hvis du vil. Kom så, hjælp i stedet. Det er ikke godt. Det er ikke så meget uden for i dag. Så du må hjælpe lige hvor du vil. Vi skal op herude i karakter, så jeg ser en der nede i enden ved hækken. Den skulle nok være bag det. Se her, Maria. Ja, dygtig. Bare jeg sætter hende fast. Se en der oppe på den her gren. Og der kan man nemlig ikke købe kamfri. Ved Maria? Nej. Jeg har lige fundet det her rør, som jeg tænker, at Maria kan vise, som hun går igennem. For jeg ved nemlig godt, hun kan. Ja, det er dygtig. Dygtig. Ja. Jeg vil også lige prøve at vise, om hun kan hoppe over røret, for det har hun også kun nogle gange. Men hun er lidt stedig, så det får nok et svært, men jeg prøver, om hun kan. Ja, yeah, dygtig! Du er så dygtig, Maria! Så nu hjælper jeg fra mig. Hå, kan du komme indover? Nå. No. Du kan også se en tricks på dramien, ikke også? Ja, hun kan. Jeg sætter den lige op på dramien. Så var på dramien, og heroppe har hun ikke i sin snor på, fordi heroppe kan hun ikke finde ud af at hoppe ned heldigvis. Men jeg kan lige prøve at vise, hvad hun kan heroppe. Ja, så for stygtig. Og se, hvor sæt hun hopper op på mit skød. Det kunne vores gamle knæ, tænker jeg faktisk også. Jeg ved ikke, om det er derfor, når jeg er det. Men der øvede vi også hende, kan jeg huske. Det er så sødt. Ja, hun er så dygtig. Som I kan se, så kan Maria nogle tricks. Hun er også god til at løbe. Det synes jeg ikke, at den er nærmest altid af. Det er også derfor, hun har en scene på, fordi så hun er en type, der godt kan lide at løbe rundt og stikke af, nogen kan det. Så hun har scene på, så vi har styr på hende. Hvis I synes, det ser lidt for vandet med, så det er fordi, jeg vil have scene på. Okay, hop. Hop nu. Nå Maria, jeg troede, det var nok tricks for i dag. Skal vi gå ind til dit indebord? Ja. Og så er det lige et hurtigt, eller et sidst lignende trick, som hun kan. Men når vi åbner bordet her, så kan I bare se. Hop så. Dygtig. Og så prøv på, at du har hygget dig og sov godt, når du når den til. Og vinder, ja. Så kom vi indenfor, og jeg ved godt, at jeg sidder her et sted, inden jeg peger, men jeg gider ikke sætte mine stativ op, bare for at jeg ordentligt sutte en video. Det gad jeg ikke i starten. Men mange tak for simpelthen, håber på, I synes, det var spændende at se nogle af Marias tricks. Måske den er lige kortere, end den peger. Men det er også svært at, sådan at finde på, fordi Maria kan ikke så mange ting igen. Hun kan de tricks have vist, og det er også ret sejt, synes jeg.
med, og så er hun også god til at hjælpe og være fræk og være nysgerrig. Men ja, mange tak for at smide gerne like og skulle give videoen. Så vil jeg også gerne like, hvis I gerne vil sende med Maria eller Hugo, vores kat, som ligger her. Han ligger i min seng stadigvæk. Det går han også i mandags. Og selvfølgelig også Nico og jeg. Jeg ved bare ikke, om jeg skal gøre videoer Nico og jeg mere, men jeg smider et like, hvis I gerne vil se mere af det, så abonner til min kanal. Hernede under, og så går den tilbage til. Jeg håber på, at I sidder med ønsker, at I snakker pænt, og I stadig husker at spytte hænder. Nu skal man ikke det med at afstande og have mundbind på mere, så nu ser jeg kun spytte hænder. Fordi ja, det er nu afgået med ikke på det mere. Det er meget rart at se, at det er med mundbind. Så, men ja, vi ses på fredag. Det bliver nok en spændende video. Måske i Minecraft, fordi det var Roblox sidst fredag, så det bliver måske i Minecraft ses i anden del. Så, ja. Vi ses på fredag, ganske højt, og jeg er meget tak nemlig for jeres støtte. Vi er oppe på 553, så ja, vi har en handvej, som hedder de 600, så bare lige op på de 600 med at abonnere til mig, tak. Så ses vi på fredag, ganske højt. Hej hej. I det bedste. Hej hej.